På denne her film drikker jeg morgente og spiser morgenmad og drikker juice og kakaomælk. Så nu ved I også det. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Nu kan I se, hvor varm og dampende min te den er. Den er nemlig varm, brændende varm, så jeg er nødt til at vente, til den bliver sådan, så jeg kan drikke den. For ellers så brænder jeg mig på den, og det vil ikke være særlig godt. Husk at like alle mine film ude på min blog. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker dem. Nu skal jeg lige have noget kakaomælk. Det laver jeg på denne måde. Jeg hælder det op i glasset, inden jeg hælder mælket. Og så kan I se, hvordan man laver kakaomælk. Så kigger I godt efter, jeg hælder mælken. Og jeg rører. Sådan der, så jeg også lige det. Og I må huske at like alle mine film ude på YouTube. Det smagte godt. Nu har jeg fået kakaoskæg, og det kan man jo godt se. Så slikker jeg mig lige lidt om munden. I må huske at like alle mine film helt op på over 6.000 like ude på min YouTube. Så vil jeg blive rigtig meget glad. Bare så I ved det. Så nu ved I også det. Og det er meget vigtigt, at I husker at like alle mine film ude på min YouTube. Bare så I ved det. Så nu ved I netop også det. Nu prøver jeg lige at puste det på den. Den kan godt drikkes nu. Den her. Den smagte også godt. Min te. Nu skal jeg have sådan noget her. Det er juice. Det er appelsin og lus. Ja, det er appelsin og lus. Den der. Det er også appelsin. Lus, vil du være så venlig? Åbne den her. Tak, den er bare sikker. Lus, du er lige sød, ikke? Den der. Så kan I jo også se det. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg er rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Så
Sådan. Det her, det får vi også lige med, når jeg drikker det. Det smagte godt, og så er det også sundt at drikke appelsinjuice, så nu ved I også det. Mave, slap af, du skal nok få mad. I må huske at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube.